kan jo helt godt komme afsted, i stedet for det også. Ja, så kan jeg godt komme afsted. Også fordi, at overfor den næste hal, 120, der har jeg en løvende, han går igennem halen. Jeg kommer op til dig nu. Ja, jeg smider en vest hernede bag, hvis jeg kan tage den, så slipper du bare at gå op til. Okay. Men vil vi gerne have high ground, det er fint. Jamen så, det lykkes ikke at smide den, den ligger lige der. Ja. Hvor er den helt præcis? Lige der til venstre for dig. Og... det er hoppet. Ja, er nok en ud. Vi skal lige bag dig, helt hen ved kanten. Lige hvor du kommer op. Der, ja,